Ja, det er præcis det, jeg siger. Skal bare følge hånden. Lol, bare. Hvor er min skål? Den her jeg puttet i opvaskeren i går, så jeg tror nok, opvaskeren den er tom, og jeg tror nok, den er rundt på sin plads. Godmorgen, godmorgen, min navn er Brian, og du er landet på den danske bombasse. Velkommen til. Min datter står her bare rundt og ved at få noget mundmad. Yeah. Så ser jeg, hvor glad den er. Den smiler helt op i nakken. Sådan helt op i nakken. Jeg er ved i bag. Jeg er blevet barberet. Jeg er lækker. Jeg er blevet stusset foran. Oh my god. Og min datter. Nu er vi bare stået op. Ja. Yeah. Sådan kan det gå, når man har børn. Så ser det sådan her ud herude. Ej, lækker. Og der er blevet et forhæng der. Ej, det er så godt. Ej, jeg prøver at se, hvor godt det er. Oh my god, det er så godt. Nej, okay. Så skal jeg have det der. Mjølkenbrot. Jeg har morgenmad, tror jeg nok. Jeg ved faktisk ikke, om det er rundstykker på tysk. Det er faktisk lidt tvivl om. Fordi hvis det er mjølkenbrot, og det er så rundstykker, så er det i hvert fald forkert. Nå. Uanset hvad, så velkommen til endnu en dag sammen med mig. Hold op, var I heldige. Og de kan holde det ud. Jeg har lige en tilføjelse. Nu snakkede jeg om det i går. Så det vil jeg lige kigge ind i, om der er nogen, der skulle have abonneret på mig, siden jeg sidst var... siden jeg sidst havde øjen, faktisk. Så det kigger jeg lige på. Så vender jeg tilbage. Og hvis der ikke er nogen, så er det også okay. Vi er på vej til Hobro for at aflevere barnet. Hun skal afleveres, selvfølgelig, så hun kommer med futteren til ålderen. Men jeg, som sagde før, det var, at jeg lige skulle se, hvem der var. Og kunne gemme, om jeg har været så heldig at få en abonnent. Yeah, baby. Velkommen til Olivia Pedersen. Tusind tak, fordi du er abonneret. Ja, men det, jeg synes, der er sjovt, som min datter, hun faktisk nævner over for mig også, det er, jeg stod nærmest og dansede, der gang, da jeg så, at der var kommet en abonnent. Jeg blev så glad indeni. Så siger hun, ja, det er sjovt, Morten Mønster, han bliver slet ikke sådan, når han får bare sådan 200 abonnenter. Nej, det kan jeg egentlig gøre det. Vi små mennesker, eller små YouTubere, sætter pris. Og det skal jeg også huske at gøre, når man bliver stor. Skal I huske at gøre, hvis I bliver store. Hvis I bliver store YouTuber, skal I også huske at gøre det. Yeah! Det var bare lige det, jeg ville sige. Så er den der smuttet igen der. God tur til Hobro. Tak skal jeg. Og velkommen til Olivia Pedersen. Vi er på Hobro station, og den er på vej ud af bussen. Jamen, jeg prøver at tro det. Men den er ikke sej. Den er bare generelt ikke hurtig. Den er altså bare, ikke? Det er så langsom, eller slowly. You have never met anybody so slowly as that thing before. That thing is so... jeg skal lige hilse at sige, der er så koldt, ikke også? Mine fingre, de fryser helt vildt, ikke også? Og hvad skal det sige? Det er minus 7-8 grader. Det er edersproblem køligt. Det er godt nok længe siden Danmark har haft sådan noget koldt vejr. En hel sommer siden. Fik man lige mødt sig til fang. Kærlighed kalder det der, hvor jeg kommer fra. Kærlighed. Nej, det er lige okay. Kan du have en god dag, Stummi? Ja. Husk, at din far han elsker dig også, selvom det ser ikke sådan ud. Ja. Fedt, man. Woo! Så får du lige en like ind på facen. Kanon, jeg har kærlighed for mit barn, som går i sine bukser, så fordi hun fik så meget hæl på. Oh my god, alt det hæl, der bare løfter de der bukser op fra jorden der, hva? Kan I se det? Nej, det kan I ikke. Peace out, man. Fred, love og harmoni, man. Der er koldt. Og jeg skal hjem til en bus, der er bare endnu koldere, eller... Ja, det er en skis med noget. Det kan jeg godt forestille, man faktisk er. Sådan noget smølf. Jeg var på vej til at sige noget kvindelige kønsorgan. Men det gør jeg ikke, så jeg er så flink en fyr. Og lige om lidt, så kommer selen og bibelib og alt sådan noget. Men jeg har lige nu flere, jeg vil takke, så kan jeg lige så godt få takket alle. For det her, det starter vi ligesom for første gang i dag, jo. Det her Olivia. Tak, en abonnent, har vi lige den der bibelib der. Jeg sagde, den kom. Vi er lidt det samme sted som i går, bare lidt længere hen. Og der sker igen i dag, møj. Det er lidt uhyggeligt med de her busser her. De laver kaos. Nej, de gør ikke. De er mega gode. De tager hensyn. De viser hensyn. Jeg venter her, for jeg ved, at den anden han kommer lige rundt om hjørnet om ganske kort tid. Og ganske rigtigt, der kommer lige en bus. Så jo, jeg er på vej. Jeg har hentet bussen, som du nok kan se. Og jeg har afrimet den og frosset den. Og den er bare så... Det var faktisk rigtig nemt at pille det der is af ruderne i dag. Det var faktisk rigtig lækkert. Så var jeg ude ved et barn, der ikke skulle samles op, så det er sådan lidt pinligt et eller andet sted. Jeg kan også glemme, at jeg er også et menneske, og jeg kører på rutinen om morgenen. Det gør jeg bare, fordi hvad skal jeg lave i de 20 minutter, jeg sikkert skal ud og hente hende? Ja, det spørger jeg også mig selv om. Så kører jeg ikke ud til den første, og så sidder der og kugler. Bussen er kold, den skal varmes op, så tager jeg bare. Det gør jeg bare. Der var et eller andet, jeg gerne vil sige. Jo, jeg er mellem skoleture, eller det her ting. Jeg har smidt skolebørn af, samlet dem op og alt det der. Tøj med dem. Så er jeg bare ude efter ham, der skal til gymnasiet i Støvring. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad der sker herefter. Det er lidt uhyggeligt, men må ikke, jeg overlever. Det tror jeg nok. Det bliver jeg nødt til. Kan jeg ikke rende rundt og dø? Nej, der var en, der havde natbukser på. Ej, hvor hyggelig. Han har glemt at tage sit nattøj af. Pidlyt. Ja, det ved jeg ikke. Altså, min datter har også et par bukser, og
min stedmor siger, at man kan ikke rende i byen med natbukser. Og det er så åbenbart blevet en moderne ting at gøre. Det gør man så åbenbart nu til dags. Det vidste jeg heller ikke. Jeg havde engang et par hyggebukser. Kosebukser hed de. Kom fra Norge. De var egentlig dejligt hyggelige og rare. Og de minder lidt om de natbukser, jeg render rundt i dag. Og så har jeg fundet ud af, hvordan jeg holder mit batteri varmt. Og det gør jeg simpelthen bare lige ved at putte hele maskineriet ind under jakken. Det er den eneste måde at gøre det på. Hvis det er, at man... For det ligger nok på sædet derovre ved siden af. Så dør batteriet ret hurtigt, faktisk. Som i mega ultra stærkt. Det føler jeg i hvert fald godt. Om det er en dårlig følelse, jeg har, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald en føling, jeg har. Yes. Og så tror jeg faktisk lige, at vi skal have sagt hej til de andre, som har navne på. Fordi der er også nogle abonnenter, der ikke har navne på, som er tophemmelige og abonnerer på min kanal. Men jeg ved ikke, hvad de hedder. Jeg ved ikke, hvem de er. Og de har ikke nogen kanal eller logo eller noget som helst. Og jeg aner ikke, hvordan de gør det. Hvordan de kan holde sig selv hemmelige. Men det er også okay, hvis de ikke har lyst til at være offentliggjort, så skal de heller ikke det. Jeg vil bare byde de andre velkommen. Der har været 6 stykker, tror jeg nok, siden jeg startede det her, faktisk. Og det tager jeg med hatten af for. Jeg synes, det er dejligt med nye ansigter. Jeg synes også, det er dejligt i det hele taget, at der er nogen, der gider at komme ind og sidde og kigge kugelure på det her. Og respekt for det. Og gider at vende tilbage, når man ligefrem abonnerer på det. Og jeg har ikke engang opfordret til det. Jeg har ikke engang sagt det. Så det synes jeg er mega fedt, at folk selv gør det. Finder det interessant at komme igen. Men jeg er ude ved herren, og jeg vender tilbage med... Når der er lidt mere lys på, og så måske når vi er oppe på tankstationen, hvis der ikke kommer noget efter den her. Nej, min brumbas er gået ud! Så kører snerydderen rundt her på Støvring Gymnasium. Vi har læst den unge mand af, og jeg har trykket videre, så nu får vi at se, hvor dalen jeg skal hen af. Der skete faktisk ingenting, så det er bare hjem til hjemmezonen, og det er bare nederen. Men så jeg tænker, vi kører op og henter noget brændstof i stedet for. Så tager vi lige og kigger på noget med ikke at køre de her små elever ned. De små elever må ikke køre ned, det må de ikke. Nej. Vi ses ude ved tankanlægget. Jeg tror, jeg vil kalde det tankstanderen. Tankstanderen og ikke tankstationen. Så er vi herovre og skal have noget brændstof på, lige så vi plejer. Alt er som vi plejer. Og vanedyr, det viser sig så sent som i morges. Jeg kørte ned til et skolebarn, som jeg ikke skulle have haft med. Og de havde sådan set skrevet til mig om aftenen. Og jeg havde også skrevet, OK, den er bare fin. Vi ses, når hun er klar igen. Fordi jeg har det sådan lidt, du melder syg først. Og så går det de dage, der skal gå. Og så melder du rask, i stedet for at ligge og skrive hver eneste dag om, at mit barn skal ikke med. Det gider jeg da ikke høre på. Jeg bliver forstyrret, og nej. Så er det bare én besked, og én besked, når den er rask igen. Slutbrud. Vi skal lige have fundet ud af, hvor meget brændstof skal vi have med her. Vi skal have 26, 19. Jeg vil bare lige sige, jeg skulle ikke tiste eller andet hår, men det skal jeg nu. Der er noget galt. Der er noget galt med det vejr der. Det gør et eller andet med min... Det gør noget ved mit trekantsområde, åbenbart. Jeg har jo som sagt en lyst og en idé til... Skal jeg stå herovre? Står jeg her? Og så er det noget med... den der, og så den... Nej, hvor delen finder jeg dem hen? Jeg fandt dem tidligere i dag, så er det inde på min kanal. Nej, det er det heller ikke. Er den der? Nej, det er det heller ikke. Den der? Det ved jeg, det er nemlig ikke. Er det derinde under? Ah, det er herinde under. Yes, lige præcis. Der! Og så kan vi ikke nå mere. Jeg kommer lige til. Jeg prøver lige at køre herud. Sådan. Det jeg gerne vil, det er sådan set at takke de nye abonnenter for at stemple ind nu her. Vi har en ældre en, den er 13 dage gammel. Den hedder Frederik. Du abonnerer simpelthen for 13 dage siden. Tusind tak for det. Så har vi for 5 dage siden en, der hedder Jesper Kindt. Tusind tak, fordi du kiggede ind, og tak, fordi du abonnerer. Så har vi en, der hedder Nana Hansen. Tusind tak, fordi du kigger ind, og tak, fordi du abonnerede. Det er også 5 dage siden, og det er det faktisk også. Jeg havde 3 på en dag, det var lige godt uhyggeligt. Så har vi også en, der hedder Tex Møller. Tusind tak, fordi du abonnerer, og tak, fordi du kigger ind. Så er der for 2 dage siden en, der hedder... Jeg er ikke sikker på, at jeg siger det her rigtigt. Men giv mig lige en chance, ikke? Sebano? Jeg tænker, det har noget med Sebastian, så man lavet twist på den. Sebano Jørgensen. Mulighed forelægger. Tusind tak, fordi du abonnerer. Og så har vi en, der hedder... Det er faktisk en dag siden. Det må jo så være i går, ikke? Eller forgårs. Det ved jeg faktisk ikke, men du hedder Mr. B, som i biver, børge, bold og alt muligt andet med B.
inklusive mig selv. Tusind tak, fordi du abonnerer, og velkommen til. Og så har vi som den sidste på stammen, så sent som i morges. Nej, det var i morges, jeg opdagede hende. Men hun abonnerede for 8 timer siden, det vil sige, så i går aftes klokken 1. Hvad er det for en tid at abonnere på, Olivia? Du bør sove på det tidspunkt, så du kan komme op om morgenen. Men mindre du selvfølgelig har noget andet, og hvis du har natarbejde, selvfølgelig. Det er også fair nok, at aftenarbejde, det skal du også få plads til. Og hvis du ikke har arbejde, så synes jeg, du skal passe på for med at komme for sent i skole. Der er nok andre også her. Jeg ved det ikke. Men velkommen til Olivia Pedersen. Så har jeg ligesom fået styr på dem. Og så tror jeg simpelthen, jeg vil gøre det fremover, når det er, at folk abonnerer på min kanal. Så vil jeg simpelthen sige tusind tak, fordi I abonnerer på min kanal. Men det er jo ikke alle, jeg kan gøre det med, for det er ikke alle, der har navn på, eller har en kanal, eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvordan det her det fungerer, men jeg har ikke 500 navne til at stå i min mailbox. Det ved jeg, fordi det vil godt nok være mange. Hver gang der sker et eller andet inde på YouTube, så kommer der en mail til mig. Og så tænker jeg, den mail, den har en grund til at smide ud. Jeg beholder den lige lidt nu. Og det har så åbenbart gjort det lidt for længe. Men jeg kan gå tilbage og finde mange af dem i hvert fald. Spørgsmålet er, om de stadigvæk følger med. Fordi det er ikke så mange serier, man har. Og jeg er noget imponeret over, at der har været 148 visninger på vlog nummer 2. Det begriber jeg faktisk ikke rigtigt, hvordan det er gået til. Hvordan det er gået til. Jeg kommer lige til at sidde. Sådan er måske. Det er så tæt på, det kunne lade sig gøre. Det er ikke så tit, det sker, så det er sådan lidt forundrende over, hvordan det egentlig ikke kan lade sig gøre. Jeg ville rigtig gerne have haft det til at sidde der, sådan som del af vinduet. I stedet for, at I sidder deroppe. Jeg føler mig meget tæt på jer. Men sådan er det. Jeg vil gerne have fuld udsyn, når det er, jeg kører. Ellers så skal I stå nede foran rattet. På en eller anden måde, så skal jeg lave den hemstre gims til det. Men igen, kan det betale sig, fordi at hver der tilbage, der er 18 dage eller sådan eller 19 dage, 12, 17. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg kan ikke følge med længere. Men alle de dage, der nu er tilbage, det er fordi, det her det er en test og en prøve, fordi jeg har problemer med at samle kameraet op. Og det viste så, at fordi at folk ikke er opmærksomme på mig, så kan jeg snildt vlogge offentligt. Det så man jo dengang i søndags, da jeg var i den der her, den gamle by i Aarhus. Og en af de ting, jeg synes, der er lidt mystisk ved det, ikke? Også, det er faktisk lige fordi, mens jeg står udenfor og vlogger, er der en kvinde, der smiler til mig og griner. Og sådan, det ser ikke ud, som om hun griner af mig, men som om hun griner af det, jeg siger, eller med mig, i en form for, at det er gang i, det er sjovt. Om det så er, fordi der er nogen andre, der siger noget til hende, jeg lagde ikke lige mærke til, dengang hun gik forbi mig, hun så ud til at synes godt om det. Og sådan noget, det synes jeg bare mega fedt. Det giver mig en lille optur. Det giver mig gejsten til at gøre noget. Så det var en mega god energiboost at få, lige inden man skulle ind og teste sin kunde af, eller hvor meget man tør. Så derfor så synes jeg bare, det var en mega fed optur. Det gav mig lige det der skub, der jeg skulle have for at komme i gang. Udover det, jeg havde gjort udenfor, hvor jeg tænkte, der er ikke så mange, der ser mig. Det er faktisk derude, hvor folk ikke har noget at kigge på, at de kigger. Men når de er indenfor, så kigger de faktisk på det, de kom for at kigge på, og det, de betalte for. Og så giver det lige en et blik, og så er det det. Og så tænker de med over det. Han står og snakker til kameraet. Det har vi jo set før. Men ikke så meget om, hvad jeg siger. Det var rimelig fedt, faktisk. Det var faktisk rigtig fedt. Det var en fed oplevelse. En positiv oplevelse. Og det var nok, som jeg siger, det der var med til at give mig skubbet til at gøre det fuldt ud. Så sådan nogen skal jeg lige have fundet nogle flere af. Jeg er stadigvæk sådan lidt semi-nervøs, når der kommer andre mennesker. Og det er jo ikke meningen, det er ikke positivt, det er ikke godt. Det skal jeg lige have stadigvæk bearbejdet. Men der er ingen tvivl om, at Aarhus var et positivt boost. Altså skal man bare tænke og lade være med at fokusere på de folk, der kigger på en. Altså bare ignorere dem, og så bare fokus på det, man har, som man skal. Så hvis man skal ud af handle, så skal man bare fokusere på handlen og fokusere på sit kamera, og så ignorere dem. Ja, og det er svært. Det er mega svært. Det er forfærdeligt svært. Det er så frygteligt svært. Nå, jeg er på vej hjem, og jeg vil hjem og redigere. Jeg har fået takket dem, jeg gerne vil takke, så det er på plads. Og så det næste, det er vel et eller andet sted, at jeg har en 12-tur. En klokken 12-tur. Yes. Og fra skolen af, og fra storskolen af. Eller i hvert fald op til klokken 12. Så ved vi ikke, hvad der sker derefter. Der er sket lidt af hvert. Så vil jeg gerne have lov at byde velkommen til Paul. Han har lige abonneret for et minut siden, og klokken er 9:20 om formiddagen. Et sted i Danmark. Ej, det var ikke sjovt. Det var ikke skægt. Brian har en dårlig humor. Jeg beklager mange gange. Han lige været ud, han lidt ind til middagsmagen der. Det blev faktisk helt vildt godt. Jeg havde planer om at skulle ind og redigere. Kirsten står ude og spiser nam nam. Og så, meningen var, at jeg skulle ind i spil. Og så var der lige sådan en notifikation om Paul.
Så velkommen til, Poul. Tak fordi du abonnerer. Det var da herligt af dig at gøre det. Tusind tak. Så vil jeg ind og redigere nu. Okay, jeg sidder derhjemme. Jeg har siddet derhjemme og redigeret lidt, og så fik jeg et opkald, ligesom jeg skulle til at spise, at jeg skal i kontrol i dag. Så jeg er lige på vej mod Hobro for at få vasket bussen. Har lige vasket og støvsuget indvendigt, og så satte jeg på, at det bærer den igennem, og altså, ja. Så nu tager jeg til Hobro, og så skal vi tage års bagefter, og så håber jeg lidt, at jeg kan nå det tidsmæssigt. Yes, fordi det bliver nok en lidt kniven oplevelse, situationen noget, det gør. Men de vil helst gerne lige have busserne ind rene, fordi ellers så ender vi med at skal betale en eller anden form for, det hedder ikke en bøde, det hedder en bod. Det skal vi betale for ligesom at få lov til. Ja, det er en form for straf, vi får. Det er det, det hedder. Det hedder en straf. Vi får en straf med en bod, hvis køretøjet ikke er i orden og ren. Så det er lidt noget puls. Jupper. Jeg vil bare lige sige, at jeg begyndte at løbe lidt og svede lidt og sådan lidt af hvert. Så, og min hue, den er højst syn derhjemme. Eller har jeg fået lagt den her i? Ja, den har jeg fået lagt den her i. Fed. Fordi lige ved så var det stress, og så var det ud af døren, så glemte jeg sågar også lige firmatelefonen, så måtte jeg afsted igen. Goddammit! Og løb, det kan jeg bare ikke længere på grund af mine skinneben, så det er noget puls. Det er noget puls. Det er også noget puls. Der er masser af pulser i. Altså, jeg kan lige så godt sige, det er en lort, men det lyder bare ikke så pænt. Og jeg kan sige, det er shit, og det lyder bare heller ikke så pænt. Så lad os lige holde os væk fra de forbistrede ord, så bare nøjes med at sige, det er helt noget puls og noget tis. Og der kom Midtbus. Den skal vi lige huske at hilse på. Sådan der, Midtbus hilst. Yes, det er faktisk en af de, jeg tror faktisk det var Volvoen det der. Og det er en af dem, jeg engang har kørt i sin 10. Den har også kørt. Jo. Det er fag. Jeg tænker lidt, at jeg kan spare noget tid ved at køre den der vej, som mig og min datter vi kører om morgenen, for at komme ned til banegården. Så det satser jeg lige på nu. Jeg havde desværre af, at fucking lortelyd jeg laver. Og det irriterer mig, jeg klipper dem hele tiden væk. Sammen med Kan I se den? Den holder lige der. Den bliver vasket. Jeg havde ikke den tid, som jeg gerne ville have til at lave det der. For jeg skal være i års om 20 minutter. Og det tager lige 7,5 minutter med den her, der holdt en herinde. Og der var lige en, der rullede ned heroppe fra os. Jeg håber saft sus mig på, at jeg når til tiden. Altså vi må komme et kvarter for sent, siger de. Men om det også gælder til sådan noget, det ved jeg faktisk ikke. Nu skal vi lige se, for det her det irriterer mig lidt. På bag på måsen af min bus har den en tendens til at efterlade en plet, men det gør den jo vist ikke den her gang. Nej. Nu er det lige som det skal være. Hvorfor har den ikke gjort det de andre gange? Det forstår jeg ikke, det der. Det er fordi de andre gange, der den efterladt sådan en kvadratisk, eller en rektangel. Doktor. Det er den efterladt på min bagsmæk hver eneste gang, jeg har været herinde. Og det forstår jeg ikke. I fysten, det er bare overhovedet ikke, dog. Jeg kan se, at den gjorde det, som den skulle den her gang, med at køre de der to høje børster fra side til side og få hele bagsmækken. Se, nu er der ingenting. Nu er der slet ingenting. Det har det været de sidste to gange, jeg har været herinde. Der undrer man sig lidt. Er det personlig had, tror jeg? Det er jo det. Nå. Herfra så til Aarhus. Og så håber jeg, jeg når det. Lad os søge kryds fingre. Sådan der. Det var en tur i Aarhus, og det gik idersprudere. Man går nok stærkt. Når der er styr på tingene, så går ting bare stærkt. Jamen, det gør det bare. Det går så djævlen stærkt. Jeg tog ikke optage under kontrol, fordi at, hvis de nu ikke vil, og jeg ved snart ikke hvad. Jeg har masser af undskyldninger. Som altid. Og som Mads Pedersen sagde, jeg skal ikke undskylde for undskyld. Nej, det er også rigtigt. Den her citron her foran mig, den der godt nok belastende. Den ligger bare tuller op og ned i fart. Altså, det er mest meget irriterende. Og bremser helt ned, trods han kan kigge til den side, han kan kigge til den side. Der kommer ingen, men alligevel så bremser han helt ned. Ej, det er da belastende, mand. Belastende, siger det bare. Tilbage til Aarhus. Det gik bare strygende. Der var ingen problemer. Ingen kommentar. Ikke noget som helst. Jeg har også lige været i vaskehal. Jeg har også lige fået vasket gulv, støvsuget gulv, så... Og jeg ved altid, at brændslungerne ligger lige der. Og kit og et andet noget, det er lige derovre, den døråbning derovre. Og så er vores mappe fuld af papir, den ligger lige herovre. Og så er der mit kort. Jeg har fået sådan et kort her, hvor der er et scanningsapparat på, som de bare lige kan gå ind med en QR-kode og finde ud af, hvad jeg har af papir, så jeg ikke behøver at slæbe rundt på dem. Tjeching! Styr på skidtet og ikke skidt på styret. Det er fedt. Så er jeg på vej videre til Suldrup for år. Og der skal jeg gerne være over 25, men det tror jeg ikke, jeg når med ham tullerrøven, tullermåsen, der ligger foran mig. Øvbøv. Men jeg arbejder på det. Jeg har forresten lige en tilføjelse i forhold til min lille tur til år. Jeg ringede ind og sagde, at jeg bliver nok 12 minutter forsinket. Og så siger hun, så du er der klokken 13? Ja, det bliver nok nødt til at sige ja til. Okay, det er sådan, jeg er.
Ingen problemer, ikke noget som helst overhovedet. Bare det, jeg ringede ind og sagde det. Så fint. Så står de heller ikke og venter deroppe og tænker, hvor fanden er han her, og hvorfor er han ikke? Så ringer de til mig og siger, du bliver forsinket, og det når du ikke, og lige på vej hjem og sådan noget. Nu ved de så, at han er på vej. Han bliver bare lige 12 minutter forsinket. Så ved de, hvad de har med at gøre. Det var faktisk super godt. Og enormt rar at vide et eller andet sted. Jeg sad og tænkte, skal jeg gøre det? Ej, jeg får nok bare skideballet. Og så begynder hun at spørge ind til, hvorfor det er, jeg er forsinket eller sådan noget. Jeg har ikke nogen god undskyldning. Men de tog den. Yeah! Jeg nåede det til tiden med den stejs pige, da jeg da også skulle hjem. Alligevel blev 2 minutters overtid, eller overskud, eller hvad? Nej, det hedder overskud. 2 minutter at spare, 2 minutter... 2 minutes to spare. Men det hedder det ikke. Og 2 minutter foran. Hedder det vist bare. Og så nåede jeg lige akkurat at sætte krogen i, og så stivede jeg bagsmækken, så holdt hun der. Så var hun lige så klar til at lige at ind. Så det var faktisk rimelig nemt at komme afsted med den. Og nu er jeg på vej hjem igen, så nu håber jeg lidt, at jeg kommer hjem og får redigeret, og så skal jeg hente formodentlig, hos fingre, for jeg skal hente skolebørn kl. 15. Og ikke noget som helst andet, fordi så har jeg lige en lille god time derhjemme, hvor jeg kan nå at få redigeret noget. Og det synes jeg, det vil jeg sætte pris på. Sådan noget sætter jeg pris på. Det kan jeg godt lide. Det er bare fint. Og jeg vil bare lige sige, at jeg også er på vej over efter mine sidste skolebørn for i dag. Så jeg nåede at få redigeret, mens jeg var derhjemme, og det er faktisk, altså, bortset fra den der nederen oplevelse og opkald, da det kom der lidt i, hvad var det? Lige omkring 11-tiden eller sådan noget. Der kom den nederen opkald og sagde, nej, det er ikke så godt det der. Din bus er ikke ren? Nej, det er det. De gulv er meget beskidt? Ja, det ved jeg. Støvsus og vaskes? Ja, det ved jeg. Hader at gå rent. Undskyld, jeg siger det, men det gør jeg virkelig. Jeg hader at gå rent. Så kommer mit barn ind, eller snappet. Jeg hader at gå rent, og det er det bare, det gør jeg. Jeg hader det simpelthen som pesten. Men jeg gjorde det også hver eneste uge, men der havde jeg så også en partner samtidig til at hjælpe mig med at varetage min datter. Så derfor så var det jo, når jeg det så endelig var, så hentede partneren dengang gerne Emma, eller jeg fik hende med hjem, og så tog hun hende med videre hjem. Og så lavede hun aftensmad, og så kom jeg hjem en time efter de havde spist eller sådan noget andet, fordi jeg gerne lige vil gøre bussen ren, fordi dengang der fik jeg en spritny bus, en bus, der kørte. Og det, jeg tror det var et sted mellem 800 meter og 64 kilometer. Altså det var usvigeligt lidt, den her kørt. Så den tænkte jeg, den respekterer jeg. Det var også den første bus, hvor jeg sådan ligesom fik, alt var automatiseret. Det var helt vanvittigt. Der var automatdør, der var automatgear, der var højtaler en masse. Jeg havde det bedste, altså et sindssygt godt lydanlæg. I dag der har jeg kun heroppe front. Det er bare mega nede. Og de er allerede begyndt at skrætte dem her, så når der kommer lidt for meget bas på, så er den... Og så var der fartpilot også, og der var... Og det gik ikke. Der var nogle flere ting af de der automat nogen, men fordi man har kørt med gearkasse i så lang tid, så begynder man at holde op med at tænke over, hvor sørgeligt det er. Det eneste, jeg bemærkede, det er, at jeg begyndte at funde i mit knæ en gang imellem. Og det kan også mærkes over min privatvogn. Det er lidt øv. Så jeg har nok trykket kobling for mange gange. Men det her, det er et godt nummer forresten. Cause I just wanna be with you again. This place, so I can see the sunshine on your face. Be with you again. Det siger man, det er fedt nummer, det der. Jeg kan sige, det er meget fedt nummer. Sådan der, det var skolebørn. Jeg havde faktisk kun igen i dag. Ej, jeg havde 2-1. Jeg skulle have haft en. Jeg havde ingen i går. Miserable lytten gewesen, højt løn flisende, kunne få ind i. Jeg håber lidt, at den solnedgang der, den ikke er helt færdig. Fordi den er godt nok på vej om bag noget skyværk, og den havde bare en så smuk kulør. Jeg tror, den kunne være fed. Jeg havde 3 skolebørn med, og det var alt. Så det gik altså bare pænt stærkt. Det er noget andet noget, når man har sådan en 4, 5, 6, 7 stykker. Så går det bare knap så hurtigt. Så skal vi se her, så kommer vi lige herop, så er der lige et lille sted, hvor læhegnet ikke dækker mig. 3, 2, 1. Det er ikke fedt. Okay, nu kommer jeg så flikker, der flikker, and der flikker. Så går isolen bare, eller så går hvidbalancen bare helt bare. Jeg kunne ikke følge med. Nej. Nå, det var lige det, jeg viste jer en utrolig smuk kulør på den der grimme ansigt der. Det gør mig lidt kønnere at se på. Jeg er den, der er smuttet på vej hjemover. Vi ser, hvornår den bedte, hun kommer hjem. Ja. Der sneer åbenbart på den anden side af Aalborg. Jeg havde altså en aftale der, men den aftale den bliver så ikke til noget. Det er sådan med min datter faktisk, for min datters skyld. Fordi hende jeg klæder an, da vi havde med ned i Aarhus. Hende havde vi en delvis aftale med i dag, men der er så meget sne, siger hun 10 cm eller sådan et eller andet op nordpå, og de vil ikke salte, og de vil ikke rydde, og de vil ikke noget som helst oppe i Aalborg Kommune. Så det er lidt ufarbar, frabar, lige kommelig, så
tanken hjemme. Prøv lige se, hvor smuk den er. Smuk! Den er så smuk! Okay, det giver mig ikke smuk. Sådan! Mit barn er endelig kommet hjem. Da-da! Og så giver hun jer først tegnet. Og ryster på hovedet, som om hun er dæmon besat. Eller det er hun faktisk. Ja. Nå, men det vil sige, at min datter, hun har noget lektie, hun skal lære, så det må vi kigge på. Og vi må ikke mobbe, siger hun. Stop mobbning. Så det skal vi også lige stå. Stop mobbning på den der hånd. Det var den bedste vinkel, den her. Jeg vidste, den var helt nedefra, så var lige op i næstjæmpen her. Og lige sådan. Og så var det lige min datter, der var min datter. Så er der kispige, hun siger. Han gør det kun, fordi han ved. Men kispige, hun siger, der hun. Han er sådan en dæmon i virkeligheden. Om at blive, man. Lige har du slået en ski, hva'? Nej! Min datter har slået en ski! Min datter har slået en ski! Det var ikke det, skulle hun åbenbart have sagt, men det fik hun ikke sagt. Det er ikke det. Det er ikke en ski. Bare lige... Nej. Bare det er noget andet. Det er noget andet, åbenbart, som I ikke må høre. Så er det nok en ski. Filmer bloggen nu. Er det en god? Ikke i den vinkel, der Emma fra. Jeg skal lige finde ud af, hvad for en vinkel. Hvad kan I se? Hvad er det for en vinkel? Kan man se mig? Hov. Nej, det er den forkerte vej, føler jeg lidt. Fuck, jeg synes, det er en flot vinkel. Kan man se? Skål. Vi var kittenbrud. Kom her. Jeg har en lille kittenbrud. Lille kittenbrud. Skal I se en flot chino? Hendes øjenpåret var helt ud af hende. Kan vi få en flot chino, Kirsten? Nej. Kan man slukke? Kan man? Det er ikke meningen, du skal sidde og glo på den skærm. Du skal jo kigge om foran, Emma. Det er ja, der, det hele foregår. Kirsten, det er det her, det hele det foregår. Prøv at se, den filmer stadigvæk. Det her, det foregår. Ikke også? Only born. For helvede, only born. Du er only born. Yeah, Emma er only born. Men nu får I det hele, alt det hun er optaget. Så har min datter og jeg fået noget at spise. Og jeg vil så takke af for i dag. Fordi. Der er ikke mere at snakke om. Der er ikke mere at vise frem. Der er ikke mere at sige. Anden, tusind tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Om det er rigtigt? Yes.